Joyful, joyful, we adore you. Min bedste oplevelse med Gud, det var, jeg kan ikke rigtig huske det, men jeg har fået det fortalt mange gange, men det er den eneste, jeg kan finde. Det var, jeg har en lille søster. Lille irriterende en, men kom bort fra det, jeg elsker hende alligevel. Hun fik en blodprop som 3-årig. I starten så vidste vi ikke rigtig, hvad det var. Ikke andet end, at hun, efter vi har fået fortalt, gik ind i døre og vægge og sådan noget. Vi forstod ikke helt rigtigt, hvad det var, der var i vejen med hende. Så røg hun ind på sygehuset. Og der fik hun så konstateret, at hun havde en blodprop i lille hjerne. Det er den, der sidder der. Den der del der. Så på Rønne sygehus, der sagde de, du skal over på Rigshospitalet, for vi kan ikke gøre noget for dig her. Så røg hun over på Rigshospitalet, og der var der heller ikke rigtig noget som helst, de kunne gøre. Hun kom til forskellige scanninger og alt muligt. Hun var faktisk bogstaveligt talt dum til at sidde i rullestol, ikke? Fordi hun ville blive lam i den ene side af det. Men der var fordi, de kunne ikke gøre noget ved hende overhovedet, fordi de turde ikke operere, fordi det var en lille hjerne, og hun var ikke særlig gammel. Så og min mor, hun var indlagt med min lillesøster, så det var hårdt at undvære sin mor i sådan 3 måneder, ikke? Fordi at hun var indlagt det ene sted og det andet sted. Det var også hårdt, men så har jeg faktisk fået at vide flere gange, at samtlige frikirker i hele Danmark, de er forbøn for den lille pige på Bornholm. Og det resulterede i, at dagen inden min fødselsdag, den 24. oktober, der kom de hjem med lille friske Miriam. Hun havde sådan en blodprop, hvis vi siger, at det er den blodprop, ikke? Det er et dødt område. Der kan ikke gro noget. Altså, og så er der en blod over her, den er frisk, og så er der den her over, den er død, ikke? Så inden fra den døde klump, der sidder inde i hendes hjerne, der kom så en ny blod over, som fløjsede sig ud, som faktisk gør, at hun kan leve fuldstændig normalt i dag, uden at være på kørestol eller noget. Nogle gange så virker hendes venstre side ikke helt ordentligt, men den skal bare lige i gang igen, så virker den. Og det er alt det resulterer i, at hele Danmark gik i forbøn for den lille pige på Bornholm. Og det er også det, at der står i Bibelen, Jesus kan gøre alting nyt og gøre det døde levende. Og det gjorde han i den her situation. Det er helt klart det bedste, Gud har gjort for mig.